er bacon time. Der er en masse af alle mulige andet træ, der ligger på siden. Der er lidt mere gods i. Rigtig træ. Det er ubehandlet fyr. Så ja, det føles som snyd. Det gør det. Ja, så er det ved at være gang i bålet. Så jamen, så er det egentlig tid til, at jeg bare finder en god tværpind til a lot of bacon. Og gør maden klar. Det ser sådan ud lige nu. Det her, det er alt muligt lortetræ. Når der lige er kommet lidt gang i den her, så har jeg nogle gode. Nogle her, jeg lige kan smide på. Så så der er tid til noget bacon og coffee. Det er faktisk ikke meget større end jeg vil have vand. Nej, bare den her. Den ryger bare i. Jeg tænker sig selv. Dunk. Sådan. Når den bobler, så ryger den ud. Bum, færdig. Så er der ikke så meget bedre omkring der. Jeg kan høre, vandet allerede kører. Jeg tror helt tøst, det er gået 3 minutter. Fundet bare en pind. Så vi kan lave bacon lige om lidt. Så jorden er rigtig hård her, så laver ikke nogen y-binde. Så sætter jeg bare på tværs af to stole her. Kunne vi faktisk lige... Nu bøjer jeg dem her lidt. Kan man lige tørre den? Det der vil hjælpe meget. Nu kører vandet. Det er coffee time. Ikke. Yeah. Jeg skal nok først til en bacon. Et stykke crabby bacon. Bacon.
sporen. Hvis vi sætter lidt tæt på, så passer man også på pinden i hvert fald. Hvis den ikke bare bliver fedtet helt op og bliver til ren napalm med alle det fedt her. Nu prøver vi også med en test her. Du skal lige prøve at se, om du går på den. Pas på snuden. Jeg ønsker, at jeg havde filmet det. Jeg havde lige slået kameraet 2 sekunder siden. Se, lige nu der hænger der et lille fucking stykke bacon. Ja, en ting der er, at jeg taber det på bål til at starte med, der røg lige en enkelt en der. Men for omkring 2 sekunder siden, der kom der lige løbende en hund, der lige snuppede bacon på pinden. Det er simpelthen... Jeg er glad for, at det ikke var en helt rigtig situation, det her. Fordi at der har jeg nok været rimelig ked af det. Det er nok svaret til, at der er en rev, der pludselig var inde i lejret og æder alt dit kød. Så nederen, men pisse sjov samtidig også. Så nu vil vi prøve det. Det er altså noget, der er et køleskab 500 meter den vej der. Det er et privilegie, man normalt ikke kan, hvis man står i den her situation.